Mit navn er Preben Christensen. Jeg er direktør i SBZ Lab. I dag vil jeg fortælle ganske kort om DNA-fragmentering. DNA-fragmentering er en af de hyppigste årsager til ufrivillig barnløshed. Tidligere troede man, at den begrænsende faktor, når et par skulle have et barn, var sædcellens evne til at befrugte ægget. Men sådan er det ikke. Og det vi ser her, det er et æg, der er lige befrugtet. Inde i midten kan I se kernen fra sædcellen og kernen fra ægget. Så egentlig skulle man jo tro, at det her det var på vejen til en succeshistorie, men den nye forskning de seneste årti viser, at hos helt normale par med god fertilitet, der er det faktisk halvdelen af æggene, der går til. Og hos par, der har fertilitetsproblemer, der er vi helt oppe mellem 90 og 95% af æggene, der dør. Og det, at æggene dør, skyldes DNA-skader, og en stor del af de DNA-skader kommer fra manden og skyldes DNA-fragmentering. Første spørgsmål er jo, hvorfor beskadiges DNA overhovedet? Og I kender godt den her situation, at man går hjem i køkkenet, og så har man glemt et æble, man har taget en bid af på køkkenbordet, og en halv time senere, der ser det ikke helt så lækkert ud, det er blevet lidt brunt. Og det skyldes, at luften indeholder ilt, som oxiderer alt i vores omgivelser. Det oxiderer også cyklen, så den ruster. Og i vores celler, der er det sådan, at ilten faktisk angriber fedtstoffer, proteiner, men også DNA'et. Her har vi et fint stykke dobbeltstrenget DNA. Og hver eneste dag i alle vores celler i kroppen, rigtig mange gange i hver eneste celle faktisk, der bliver DNA'et beskadiget. Men heldigvis er det sådan, at vores kropsceller de er i stand til at reparere DNA'et. De har nogle enzymer, der klarer det hurtigt og effektivt hele døgnet rundt. Og hvis ikke det var tilfældet, ja, så vil vi ikke holde længe. Den her cyklus, som I kan se her med beskadigelse og reparation, ja, det er egentlig det, som vi kigger på, som er aldringsprocessen. At cellerne over tid pådrager sig nogle små ændringer i DNA'et, mutationer, som gør, at de fungerer dårligere. Men der er en celle, der adskiller sig fra de andre kropsceller, og det er sædcellen. I sædcellen, der er det sådan, at DNA'et skulle være pakket meget, meget godt, så det er beskyttet, for sædcellen har, i modsætning til alle andre celler, ikke evnen til at reparere DNA. Så hvis en sædcelle har skrøbeligt DNA eller beskadiget DNA, så vil processen meget hurtigt fortsætte, så DNA'et bliver rigtig beskadiget og får DNA-brud, hvor begge strenge er knækket. Der er kun én mulighed, en sædcelle faktisk kan klare det, selvom DNA er skrøbeligt eller beskadiget. Det er, hvis sædcellen når at befrugte det æg, for ægget har evnen til at reparere DNA, og hvis skaderne ikke er omfattende, så kan det godt resultere i en baby. Men hvis du har dobbeltstrenget DNA-brud, ja, så vil ægget formentlig ikke udvikle sig og nå at sætte sig fast i livmoderen, og hvis det gør, ja, så vil det ende med en spontan abort. Og der er også nogle få børn, der vil få nogle DNA-skader, som skyldes den her proces. Når vi undersøger DNA i SBZ Lab, så bruger vi flowcytometri. Vi bruger en metode, som er opfundet for en del år siden, og metoden kalder vi SDI-test. Der indfarver vi sædceller med et farvestof, som udsender et rødt eller et grønt signal. Det røde signal er et tegn på DNA-beskadelse. Så måler vi på 5.000 sædceller. Det gør, sammen med den meget høje kvalitetskontrol, vi kører, at vi får nogle meget, meget præcise resultater. Og det mål, vi måler, det hedder DFI-værdien. Og fordi, jeg glemte at sige, at det er procentdelen af sædceller med beskadiget DNA, og fordi vi har den her høje præcision, så kan vi måle små ændringer, hvis manden ændrer på livsstilen, så kan vi se det på DFI-værdien. Det er nemlig vigtigt for de her mænd, at vi prøver på at kigge på DNA-skaderne, fordi at vi ved, at mænd, der har nedsat fertilitet, faktisk har øget sygdomsrisiko på en tidshorisont måske på 10, 20, 30 år. Derfor synes vi, det er vigtigt at gøre noget for mændene. Og den anden faktor, der er vigtig her at tænke på, det er, at vi også kan se, at hvis mændene har et sundhedsproblem, ja, så vil det tit være noget, der smitter af på børnene, så at barnet fødes lidt for tidligt, har for lav fødselsvægt, og måske også har nogle komplikationer, som gør, at det kommer på neonatalafdelingen. Så det er vigtigt, at vi gør noget for at reducere DNA-beskadelsen i sædceller. Og hvordan kan vi så forbedre DNA-kvaliteten, eller DNA-stabiliteten?
Ja, vi kigger på den balance, der er imellem beskadigelse og reparation. Og hvis vi får en mand ind, som for eksempel som her, som er ryger, der har et højt BMI, han dyrker ingen motion, og han har også en lav D-vitamin, der hjælper vi ham til at justere de faktorer, så vi får rettet op på balancen, så vi styrker hans DNA-reparation og mindsker DNA-beskadelsen. Måden vi gør det på er, at man efter en test, og resultatet viser, at DFI over 15, så udfylder han et spørgeskema, og så laver vi ham en skræddersyet vejledning, så han ved præcis, hvad han skal gøre for at forbedre fertiliteten. Tak for jeres opmærksomhed.